Hvad så, Peter? Vi kom sgu til at vinde. Vi har fået over 20 rytme. Jeg har sagt velkommen i 20'erne. Hvad så, Kristi? Ja. Var det godt at være med i dag? Ja, det var super godt. Ja, for fanden da. Var det godt at være med i dag? Ja. Amalie, du skal gerne have været meget med. Hvad siger du, Line? Jeg har ondt i maven. Ondt i maven? Ja. Så ryster. Hun ryster. Hvad skal du sige? Jamen, der er ikke så meget at sige. Jeg er bare glad. Ja, tillykke. Tak. Det var flot.